Skoleinspektøren på Dybølskolen kigger nysgerrigt. Jamen, det er da en rigtig fin dag. Bortset fra, at sneen den står ned, så er vi jo rigtig glade for, at der nu er ved at blive sat et punktum for at få bygget den her energirigtige bygning. En vindturbine, der producerer elektricitet, er sidste led i en omfattende satsning på energirigtige installationer på Dybølskolen. Sønderborg Kommune, der ønsker at være CO2-neutral inden år 2020, har bekostet 6 millioner kroner på sagen. Udover de 28 millioner kroner til at bygge den del af skolen, der brændte i 2007. På grund af branden så er der jo mulighed for at lave en ny skolebygning, og fra starten af blev det besluttet, at den skulle være energineutral. Så den koster ikke noget, hverken i opvarmning, eller strøm, eller lys, eller noget som helst. Der bliver skruet og drejet og knoklet på alle måder med opsætning af vindturbinen. I næste uge skal alt være på plads. Også skolens 900 elever, der med projektet her kan blive fremtidens energirigtige generation. Meget af den aktuelle klimadebat, det synes jeg jo handler om at bryde nogle mønstre. Man kan sige, at din og min generation sidder jo meget fast i nogle gængse mønstre i forhold til energi og ressourcer. Men der får de her børn jo en unik mulighed for at være mønsterbrydere, hvad angår forholdet til energi og ressourcer. Og sådan havde vi valgt at skrue aftenens nyhedsudsendelse sammen. Bliv på kanalen, for om et øjeblik kan du se nærmere på Ribes delikatesser. Der er jo ekstra fokus på Ribe, der i år fejrer 1300 års jubilæum. Rigtig god.